Optager den nu, ja. Så har vi lige surstrømning. Eller du er nødt til at så køre den rundt, jo. Det lugter sur røv. Ej, det lugter noget der. Det løber ud over bordet, der kommer der en lugt, mand. Ej, for satan, det lugter grimt, mand. Nøj. Det lugter sur røv. Ej, det lugter værre. Jeg skulle faktisk, det var værre. Ej, jeg skulle faktisk, det var værre. Jeg prøver, du går derover, og så lugter det. Prøv lige at stikke knudskaften i. Jeg Jeg synes, det er galt. Det synes jeg virkelig ikke. Det synes jeg selv ikke. Det er ikke en af de rigtige, dem der er. Jo, der. Nej, jamen, jeg flytter mig. Skal I smage en, må så se, Allan. Du er Allan, du får en bajer af mig i aften, hvis du har det stykke der. Jeg har kraftet med den hele. Nej, bare et Jeg ved ikke, hvad hvis du lægger, han brækker sig med den fisk her. Øj. Øj. Det er da lige ved det der. Jamen, det er klamt.